Hi, der ein Report hier direkt von Bornholm. Frau Schiller-Institut, wir haben eine Delegation hier, die Volker Mürt, Bornholm, Jellinge. Und wofür wir hier in Jellinge, bar für die Partien kommen zusammen, für die wir hier Bruhleilehen, till et vor Schiller-Institut strategische Politik per Dausorden. Ein Ding haben wir natürlich gehört, wir haben etwas Weltverkehr damit. Det her med at stoppe atomkrig, samarbejde mellem nationer. Og så har vi det her med vores patentløsning til finanskrisen. De to hæmmer og nej til EU og bankunionen. Det her har vi prøvet at få en diskussion omkring, selvfølgelig med befolkningen, men også til de forskellige møder, der har været her. Og det, jeg måske jeg skal bare lige sige her, er, at det har ikke lykket os at snakke med rigtig mange politikere, fordi de er ikke så åbent. Det er ikke en nyhed. Men det, der er afgørende, er, at Schiller-Institut er her til stede, og vi er en faktor. Vi fik muligheden til at konfrontere udenrigsministeren med vigtige spørgsmål, som han kommer på. Vi fik muligheden til at tale med statsministeren direkte live. Og så fik vi også muligheden til at lave forskellige strategiske interventioner, som vi vil gerne lige rapportere omkring. Så vi begynder bare med det. Hans, hvad er det, du vil gerne? Ja. Ja, jeg havde en intervention, hvor jeg fik lov til at spørge. Der var Martin Lidegaard, og hvad hedder det? Der var en fra Sverige, udenrigsministeren fra Sverige, og nogle andre til stede. Og jeg spurgte omkring, fordi de havde lagt det ud, som om, at det var Rusland, der blandede sig i Ukraines indre anliggender. Og det var ligesom deres skyld, at tingene eskalerede, som de gjorde osv. Hvor jeg ligesom sagde, jamen hør her, der var neonazister og fascister i det her Majdan-oprør. Og derudover, så har USA stort set ikke lavet andet end at blande sig i Ukraines og andre tilstødende landes indre anliggender, som jo, man kan sige, er dybt ironisk i forhold til den mediedækning, der er. Og Martin Lidegaard og de andre, dem der nu svarede på det, de svarede egentlig ikke på det, de snakkede egentlig bare udenom. Så de gav ligesom deres version af forløbene, som ikke hænger sammen, hvor de grundlæggende set ikke tog de nøglespørgsmål med. Derudover så havde vi også en god intervention, hvor vi havde fat i Helle Thorning-Schmidt, og hun snakkede om vækst og så videre, deres vækstplaner for fremtiden. Men jeg havde også nogle andre interventioner, hvor man kan sige KL og nogle af de ledende agendaer, der er i støbeskeen for tiden, hvor man snakker om, at frivillige skal overtage meget af indsatsen i forhold til til velfærdspolitik, ældreforsorg og så videre. Og det går ganske enkelt ud på at nedskære. Altså, det jeg egentlig gjorde, det var, der var Michael Ziegler, som er en af de hovedrepræsentanter for KL, som som havde forhandlingerne omkring lærerkonflikten. Han kørte en dagsorden, hvor man bare snakker om det her med det frivillige, hvor man bruger lidt det frivillige arbejdskraft til at gå ind og overtage mere og mere de opgaver, som de professionelle normalt har, hvor de professionelle også bliver kørt mere og mere hårdt. Og det lagde jeg klart ud, men det de egentlig snakker om, det er ikke en form for humanisme, hvor man siger, at det frivillige arbejde, det er det humane. Nej, det er faktisk, at du har en inhuman politik, som kommer fra toppen af, og fra bunden, så appellerer man til noget humanisme. Men i virkeligheden, som sagt, er det en nedskæringspolitik, og det fik jeg lagt klar frem, og Michael Ziegler havde ikke noget svar til det. Og så nu går vi videre til hr. Janus. Hvad var det, du var involveret i? Jeg var involveret i flere interventioner. Og de første interventioner, jeg var med til, der intervenerede vi mod den danske forsvarsminister samt den amerikanske ambassadør og en diplomat fra Storbritannien. Jeg er ikke sikker på, om hun var ambassadør eller hvad hun var. Og der fik vi et spørgsmål ind omkring,
Hvorfor er det, at man stadigvæk kører en konfrontationspolitik af en slags blokpolitik eller den kolde krig? Og vores forsvarsminister startede ud med en lang udenomsnak og benægtelse. Det samme gjorde den britiske. Og da den amerikanske så forsøgte at gøre det samme, så afbrød jeg ham. Og sagde, at når de laver sådan nogle alliancer, så må det være fordi, at de forsøger at konfrontere nogen. Og jeg konfronterede ham med NATO's opbygning af antimissilforsvar i Europa og hele flåden opbygning i Asien. Og der blev han fanget med bukserne nede og måtte simpelthen bare benægte, at der overhovedet var noget. Den næste spændende diskussion, jeg var med til, det var mellem Jørgen Horowitz og Frank Aaen, hvor at de to har gået de har haft en duel 3 år i træk, og sidste år konfronterede vi den blandt andet med Glass-Steagall, og i år blev de også konfronteret med Glass-Steagall. Og det spørgsmål, vi fik ind, var netop, jamen hvorfor har Enhedslisten ikke gjort mere ud af at få en bankopdeling på plakaten, sørget for at få det ud til befolkningen, hvor Frank Aaen med det samme begyndte at snakke udenom, og sagde, at det havde de skam gjort. Det ville vi så ikke finde os i, så vi afbrød ham og sagde, jamen I har ikke fulgt op på det. Han prøvede så at undskylde sig med, at man skulle have et flertal i Folketinget, hvor vi så igen prøvede at sige, jamen I skal da også mobilisere befolkningen mod det. Og det havde han ikke så meget at sige til anden end en stor gang udenom snak. Og det næste spørgsmål, jeg fik ind, det var til Jørgen Horowitz omkring bail-in. Hvorfor at banker i den ene del af Europa skal betale, eller indskyderne i den ene del af Europa skal betale for nødstedte banker i den anden. Og så også omkring, om Finansrådet vil bakke op omkring bankunionen. Og det havde han ikke noget entydigt svar på, fordi det selvfølgelig er meget kontroversielt, og det på ingen måde politisk er, eller lobbyarbejdet rent politisk ikke er færdigt. Det var, hvad han mere eller mindre gav lyd for. Jeg har haft flere spændende interventioner, men det var de nævnte var nok omkring de tungeste, og dem hvor vi havde var tættest på vores strategiske agenda. Og så vil jeg med Farida fortsætte. Ja, fordi det er en af de vigtigste, altså de vigtige interventioner var faktisk i går, da Helle Thorning-Schmidt holdte hendes tale i cirkusbygningen, hvor hun faktisk holdt en tale, hvor hun bare angreb Venstre på deres politik, i stedet for, hvad de står for. Der fik vi muligheden faktisk til at stille spørgsmål, og jeg fik den første spørgsmål stillet, som jeg har formuleret omkring EU-valget, som har vist sig til at være en protestvalg imod de store politikere, de store partier, og om de har taget det til lære, eller til at tænke sig omkring, hvad det er, de gør forkert, og om de skal skifte politikken. Fordi så sagde jeg nemlig til hende direkte, at det må jo give dem anledning til at tænke sig om, i form af, at politikerne ikke begynde med at handle på befolkningsvejene i stedet for sig selv. Og der fik jeg også et andet spørgsmål taget op, fordi jeg tog op det med Franklin D. Roosevelt. Han handlede dengang på vegne af den amerikanske befolkning med Glass-Steagall bankopdeling, og hvor jeg så direkte spurgte hende, går du ind for en Glass-Steagall bankopdeling, så du kan forsvare det almene vel? Det resulterede i, at hun bliver sat lidt i klemme omkring valget i EU, og ham, moderatoren fik faktisk stillet prikket på det her, hvad gør I forkert? Hvor hun selvfølgelig ikke indgik, hvad de gjorde forkert, men det er vigtigt i form af i dag, hvor vi så prøver at få nogle flere interventioner netop i det samme område, hvor de store politikere talte, Lykke og Thunesen tale, der fik vi bare at vide, at Schiller Institut har brugt op deres kvoter, de må ikke komme med flere spørgsmål. Det her stiller jo virkelig det her i relief, fordi det er jo et folkemøde, hvor man jo ud fra, og man har ikke mulighed til at alligevel tage ting op. Det er ikke så frit, som man det skulle være, men betyder med det, vi er jo vant til, at politikerne alligevel ikke lører til befolkningen. Men det, hvorfor vi er her, er jo netop at mobilisere befolkningen, som de andre ikke gør. Men fordi vi har også et grundlag på, hvilken vi kan mobilisere på. Vi har et program, Glass-Steagall bankopdeling, og det er egentlig det, vi har opnået, at folk kommer op til os og siger, kan jeg have nogle materialer, unge mennesker, ældre mennesker, så det har været en succesrig intervention.
Ja. Så, og man kan sige, det er utrolig ironisk, at man vælger at holde folkemøde i det mest afsides sted af landet, måske på nær Grønland, hvor at ingen under en vis indkomst har mulighed for at møde op og vise deres enighed eller uenighed med politikere. Så jeg vil opfordre folk til at studere vores program nærmere og være aktiv med Sjællandsstudiet.